To af fremmeds profiler sidder og gør klar til endnu et lokalopgør. Kan man blive ved med at sætte sig op til sådan en kamp? Ja, det kan man. Det er nok den største kamp i sæsonen, så det kan man godt. Har du det på samme måde? Ja, det har jeg da. Hvis der er en kamp, man gerne vil vinde i løbet af sæsonen, så er det nok den her, man helst gerne vil vinde. Så vi er sat op til det her. Hvor meget vil en sejr betyde for jer? Jamen, det vil betyde utrolig meget, som jeg også siger. Det er den vigtigste kamp på året, og vi går benhårdt for at få alle 3 point. Og det er bare, der er mere på spil end bare 3 point i dag, eller i morgen, vil jeg sige. Så. Hvad ser du mest frem til i det her lokale gør denne gang? Jamen, jeg glæder mig til kulissen rundt om os. Der kommer jo masser af tilskuere, og så glæder jeg mig til at vinde forhåbentlig, når kampen er slut. Er det vigtigt for jer, at der kommer mange tilskuere? Ja, det er det. Det kan man godt mærke. Der er jo meget spænding på, og det er jo, hvad kan man sige, ærkefjenderne og så videre, lokalopgør. Og så der står masser på spil ud over selve kampen, så betyder det også meget for fansene, hvem der vinder og så videre. Det er jo hunderetten, man nærmest spiller om det næste halve år, tror jeg. Hvor meget kan I fornemme tilskuerne rundt omkring jer, når I spiller selve kampen? Jamen, vi kan fornemme dem en hel del, fordi jamen, der bliver jo råbt en del og hæppet på os en del, og så hvis man har momentum, så er det selvfølgelig positivt. Så vi satser i hvert fald for at få vores tilskuere med i morgen og komme godt ud til kampen. Og jeg kan næsten fornemme på jer begge to, at I selvfølgelig skal tro på det, men også regner med at vinde. Ja, det er i hvert fald det, vi går ind for. Så jeg tror da, vi har alle mulighederne, men selvfølgelig igen, alt kan ske i en fodboldkamp, men vi går selvfølgelig efter det. Så. Har I også et luksusproblem i og med, at alle mænd er klar, ingen karantæner, ingen skader, så der må være kamp på pladserne? Jamen, det er der helt klart, og det skaber utrolig konkurrence, og jeg tror også, at det er til gavn for holdet i sidste ende, at alle er klar, og man skal ligesom møde det maksimale, og det gør folk, og det er også det, der rykker os i sidste ende. Hvor stort bliver det at afvikle endnu et lokalopgør mod B8? Det bliver nok større end sidste gang, jo. Nu er vi mere oppe i toppen, så det gør det. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget. Hvad glæder du dig mest til? Jamen, jeg glæder mig til at save nogle af de der drenge over på den anden side af gaden og få de 3 point.